Hej og velkommen til min kanal. Ove ringer. Ej, hvor dejligt. Tillykke med det. Vi har lige et strikkeprojekt, vi åbenbart ikke er blevet færdige med. Siden sidst, der har jeg lige bygget nogle møbler. Jeg har bygget en barstol, jeg har bygget et sofabord, jeg har bygget et spejl, jeg har bygget en væghylde. Jeg tror ikke, jeg har bygget et væggeophæng. Ej, det skal vi ikke nu. Og så har hun malet. Og et af dem var mesterværk. Det var den her. 1800. Fantastisk. Det er sjovt, sådan nogle virkelig vilde nogen, man lige kan lave en gang imellem. Men sådan er det også, når man selv maler. Jeg kan godt lide at male også. Og nogle gange er det bare noget værre juks. Og andre gange, så bliver man virkelig glad for det, man har lavet. Jeg ville nok ikke selv synes, at en dås hundemad og en dås kattemad er et mesterværk. Men jeg er mere til sådan noget her. Det synes jeg er meget flot. Men det er jo smag og behag. Og det er altså hendes smag, eller kunstgalleriets smag. Man sælger det jo til et kunstgalleri. Ja. Jeg tænker lige, vi skynder lidt på dig. Og så går du herhen bagefter, du har solgt alt det der. Eller måske hen til postkassen. Har du noget? Nej, du har ikke noget, du kan sælge. Vi kan smide den der i skraldespanden. Ja. Og så kan vi lige sætte den her til salg på Plopsy. Sådan. Perfekt. Du skal lige gå herhen, ven. Tak for det med Rolle. Vi kigger lige, om vi har noget. Nu har vi jo 17.000. Det her, det er alt det, hun har bygget. Den der så ikke godt, hun byggede. Eller så og så, men ja. Jeg tænker, der var en gang, så kunne man trykke på I, og så røg den lige i inventarlisten. Det gør den ikke mere. Det skal man lige være opmærksom på. Vi putter lige alle de her gode ting i inventarlisten, fordi nu gør vi det. Nu gør vi det simpelthen. Jeg tror, at... Hov. Hvad laver du der? Jeg tænker, at... vi loader altid ind sådan her. Så det her, det skal være indgangen. Så vi tager da lige postkassen herover. Ups. Hækken herhen. Det her, det kan jo godt stadigvæk være det område, vi griller på. Ej, stop med at sætte det her nede i hjørnet. Og så sælger vi altså tissebusken. Fordi at nu får vi et toilet. Vi går lige ind, og så ændrer vi lige det her. Ja, den fjerner vi. Der er ikke noget andet, vi skal have. Jeg tænker, det her, det er så fint. Minibolig, yes. Og minibolig skal være max 32. Nå, det står jo også her. Jeg tænker, vi trykker slet. Og slet. Og så skal vi se. Okay. Okay. Vi har det her som udsigt. Byen er heroppe. Her. Jeg tænker, at vi laver et lille tissehus herover. Jeg tænker ikke, det er for stort. Godt. Det er det, vi tager til at starte med. Jeg kunne godt tænke mig denne her. Med blomsterne. Ja. Så har vi en bruser. Skal vi lave sådan en, så det lidt ligner. Skal vi bruge en væg? Sådan her. Ja. Yes. Jeg har lidt lyst til at gøre... Så, ej,
stop, stop, stop. Og så tage en af de her svingdøre. Måske ikke lige den der. Den der, hvad er det, skydedør hedder det. Nej, jeg er lige ved at råbe. Eller jeg ved ikke, om jeg råbte. Jeg føler, jeg råbte. Undskyld. Er der ikke en anden skydedør? Det er jeg så rimelig sikker på. Som denne her. Se, fordi så går man lige ind, og der er vindue ind til badeværelset. Ej, hvor ser her støvet ud. Hold da op. Så skal vi have et toilet. Og det bliver... Det behøves ikke være det vilde toilet. Vi skal jo stadigvæk tjene nogle penge, så lad os bare se her. Den er utilpas. Vi vil da ikke have en, der er utilpas. Lad os tage et moderne toilet. Ja, og så skal vi have en håndvask. Det skal vi. Og den her, den er super fin. Kan vi få den i lyserød? Det kan vi. Hvad med dig? Okay, nej. Og... Nej, okay. Det er også okay. Vi skal have noget toiletpapir. Det er ikke rart at mangle. Den er så fin. Passer lidt til vandhanen. Vi skal lige have... Jeg synes, den sidder lidt lavt. Gør den ikke? Der er den lav, og der er den høj. Kan vi lige... Vi har baby move objects på. Sådan der. Og så tænker jeg også lige, vi skal have et håndklæde. Og en morgenkåb. Det skal vi da. Det bliver vi da nødt til. Den skal være pink. Den kan hænge lige. Jeg trykker på Windows-tasten og ikke på alt. Med BB Move Object, og man trykker på alt, så kan man... Se, nu kan jeg kun vælge det her. Men hvis jeg trykker på alt med BB Move Object, så kan man faktisk flytte den. Det er virkelig dejligt. Noget jeg skal have lært, det er, hvordan man rykker ting op og ned. Når det ikke er meningen, det skal være op og ned. Jeg vil gerne have en lyserød håndklæde. Vi burde jo egentlig have denne her. Fordi at... Nej, det burde vi ikke. Vi skal have denne her herover. Fordi at... vi skal have en til, når vi kommer ud af badet. Og så skal vi have en til at tørre hænderne med. Når man kommer. Når man vasker sine hænder. Her. Den skal være lige der. Og så er der også sådan en sæbedispenser her. Jeps. I lyserød. Amen, fantastisk. Den kan være lige der. Ej, det bliver så hyggeligt det her. Og så har vi bygget et spejl. Det er et stort spejl. Okay. Så bliver vi lige nødt til at rykke tingene lige en anelse ned. Ja. Kan den her ændre en lille smule farve? Altså, den her dørkarm er jo hvid. Så hvidt træ. Ja, den her skal vi ikke have. Ja, jeg tror, det er det. Måske vi lige skal have et vindue. Måske ikke så praktisk i et badeværelse, men det synes jeg bare vil være hyggeligt. Jeg kan godt lide store vinduer. Måske ikke så store. Hvad med den her? Den er egentlig meget fin. Jeg har lyst til, at den lige skal være lige en tak højere, faktisk. Måske. Sådan. Hej, her tisser vi. Nej. Den her er jo meget smart, for det er jo faktisk ser ud, som om vinduet er lidt åben. Nej, det er bare sådan en skyde vindue.
Ej, jeg kan ikke vælge. Skal vi have den? Vi kan også vælge den her. Den her. Og... sådan der. Ja. Så skal vi bare lige flytte håndklædet. Fordi nu hænger håndklædet lidt dumt. Men så kan håndklædet bare lige komme herover. Det er faktisk okay. Det kan jeg godt lide. Så skal vi have lidt gulv. Jeg synes, vi skal have nogle fliser herude. Og vi skal have de her super fine fliser, måske. Eller skal vi skal have dem her? Dem her? Eller skal vi have dem her fra den nye pakke? Så er vi fancy. Kom her. Og så. Tada! Og vægge. Skal vi have de nye vægge? Den med tierne eller med eller den her, den er også flot. Ja. Yeah. Det passer så meget ind. Det kan godt være, at vi skal have nogle fliser. Nej. Det forsvandt. Nogle lyserøde fliser. Det passer så meget sammen. Fantastisk. Der er bare gang i den herinde. Jeg elsker det. Jeg synes, vi skal have noget vægbeklædning. Det her er meget. Nå, det er sådan noget. Nej. Det her. Ja. Nå, det er selvfølgelig, fordi vi har bruseren herinde. Ja. Nej, hvor fint. Så skal vi have tag på. Det bliver vi jo nødt til. Og jeg tænker, at... vi lige... nå, den kan man ikke. Vi sætter den der. Og drejer den en omgang. Og så... tager vi den lige lidt ud her. Og lidt ud her. Ja, og tager taget lidt ned. Det ser lidt skørt ud, men jeg har en idé. hvad skal vi have på? Den her kan man få i lysrød. Ja da. Skal vi lige have den her vægbeklædning her. Jeg føler lidt det her, det er ikke lige helt det, som min idé var. Ja, ja. Igen, hjælp mig lige med fjerne de der huller der. Jeg vil gerne ned, så jeg kan se. Det ser ud til, at de passer. Vi skal lige flytte dig herover. Så skal vi have en pæl, en pæl, en pæl. Det var egentlig meningen, at jeg ville bygge det her med speedbuild, men jeg synes egentlig, det er meget hyggeligt, at I lige er med. Jeg kan egentlig godt lide den der. Og så sådan en lidt mørk en. Ja. Så vil jeg gerne have en mere af. Lige der. Nej, hvor fint. Fordi... ja, der er en mening med galskaben. Vi skal jo lige kunne sidde her. Sådan her. Og kunne strikke herinde i tørvejr jo. Det bliver vi jo nødt til. Og jeg tænkte også, at vi kunne have hængeplanten her. Lige herover, hvor vi strikker. Måske lidt tilbage. Okay, det er svært at gøre. Der. Okay, er det ikke nøjagtigt samme sted? Sådan der. Det kunne være virkelig hyggeligt med et lys her. Udenfor. Måske en på hver side af døren. En af dem her. Hvad kunne vi tænke os?
Den her er meget sød. Ej, hvor fint. Jeg føler lidt, at vi bruger penge på noget, vi ikke burde, men... Ej, hvor bliver her bare hyggeligt. Godt. Vi har også denne her. Så kan man lige ligge herinde under. Super, super hyggeligt. Bålstedet, det tænker jeg, vi flytter herover. Vi skal da have... Skal der have nogle flere stole? Sådan der. Jeg vil gerne have den derovre. Ja. Ej, nu rumsterer det igen. Vi har nogle naboer. Vi har mange naboer, der er i gang med mange spændende ting. Lidt for mange spændende ting, synes jeg. Godt. Og vores kaktus. Skal vi også have en. Og skraldespanden. Den stiller vi herovre. Jeg tror, jeg kunne godt tænke... Hvis nu, at jeg flytter det her lidt tilbage. Og herhen. Kan man så ikke vælge at flytte grunden? Vi flytter lidt herhen. Og der. Jeg kunne nemlig godt tænke mig. Ja. Jeg kunne godt tænke mig, at skraldespanden kom her om bagved. Og stå. Sådan her. Og så skal vi lige se, om det lyser rød. Altså, er den ikke mere rød, end den er lysrød? Yes. Og så tænkte jeg, at herover kan vi sælge. Vi har vores fine baggrund. Herover har vi den her. Og så vores vandmåler ting. Nej, jeg vil gerne have noget andet herover. Vores vandmåler er heromme bagved. Den kan godt være heromme. Vi kan faktisk købe en mere. Sådan her. Vi vil gerne have en mere. Så vi kan spare lidt penge. Fint, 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 fint. Ej, hvor jeg elsker det her. Okay. Så havde jeg tænkt, og jeg har aldrig prøvet at lave det her før. Men at vi laver... sådan et sted, hvor hun måske kunne stå og male. Oh. Hvis nu jeg rykker den her en tak. Og... Nå. Den her en tak. En tak. Nej. Okay. Det var ikke sådan, jeg havde tænkt. Den ser meget sød ud sådan der, men ikke. Jo. Hvordan? Jeg vil gerne lave dem her bredere også, kan man ikke det? En tak ud. En tak ud. En tak ud. En tak ud. Det er før... vi er jo... Langt over det, vi må. Men det her, det er faktisk også fint. Og så hæver vi den lidt. Ja. En mere. Ja. Det tror jeg er fint. Og så vil vi have lidt hegn rundt om. Sådan lidt hyggeligt hegn. Jeg bruger altid den her. Jeg synes, det er så fint. Men lad os prøve noget andet. Ej, vi kommer længere og længere ned i den dyre ende. Jeg tror altså bare, jeg vil have den her i helt hvid. Hegn er altså bare virkelig dyrt. Hvorfor gør jeg det mod mig selv, det her? Ja, så skal vi have en trappe.
Der skal være sådan en trætrappe. Sådan en her. Den kan simpelthen ikke være på den her skrålinje. Kan man dreje den her lidt? Nej. Det er jo simpelthen for dumt. Okay. Slet. Vi prøver os selv. 2. 1. 2. Nej. Vi skulle have lavet det med Okay, nu prøver vi bare. Vi løfter den. 1 eller 2. Jeg tror 1 er fint. Og så tager vi hegn. Hvorfor er der stadigvæk vægge? En lille smule frustrerende. Jeg vil ikke have nogen vægge. Hallo? Det er dem her, der var væggene. Ja. Og så skal vi have et tag. En, to, tre, fire, fem, seks. Er den ottekantet? Ej, hvor er det irriterende. Hvor skal det være så bøvlet at se? Der. Ja, tak. Super fint. Den behøves ikke være så høj. Og den må gerne være sådan noget lyserød tagsten. Så vil vi gerne have sådan nogle pæle. Vi tager de her hyttelivspæle. Det er lidt finere. Og den skal så være hvid. Og det skal vi jo så gøre super mange gange her. Nej, ikke flyt. Jeg er tilfreds. Jeg vil bare have en mere. Okay, inden vi gør det her, kan vi ikke få denne her til at gå lidt længere ud? Prøv at se, det ser... Kamera. Det ser bedre ud. Kopier og sæt ind. Kopier og sæt ind. Kopier og sæt ind. Jeg har lyst til at gå over og trykke på pipetten, men det er bare lige at trykke på den her. Sådan. Så skal vi have trapper. Og lad os bare tage hønseliv igen her. Super fint. Vi skal lige have en låge. Eller skal vi ikke? Vi skal bare fjerne. Kan man ikke fjerne hegnet her? Nej. Jeg kan bare have den væk. Træk vejret dybt. Jeg vil gerne bare fjerne den der. Jeg vil ikke gerne, at man kunne komme ind her. Jeg gør sådan her. Ja,
Perfekt. Perfekt, perfekt, perfekt. Og så vil vi gerne have... det er den her. Er høn til liv? Den er lige der. Amen. Prøv lige se. Så skal vi have et... hvad det hedder? Fundament? Fundamenter. Fundament. Den her. Nå, den er fin. Nej, hvor hyggeligt. Hvorfor har de ikke samme farve? No. Vi har faktisk brugt ret lang tid herinde i dag, hva'? Det er hyggeligt. De er meget mere hvid. Hvad sker der? Det er også lige meget. Så kigger vi her. Vi vil gerne male herinde. Så sådan her. Ja. Så kan vi lave lidt træarbejde her. Ja. Stop med det bulren. Herovre. Kan vi også male? Jeg håber vi kan komme til. Lad os lige have en mere. Og så lad os lige tjekke farverne. Og jeg kan godt lide når der er maling på. Vi skifter lidt forskellige farver. Oh. Den her den ser bare lidt brugt ud. Det kan jeg godt lide. Ej, jeg kan bedst lide den der. Ja. Yes. Yeah. Fantastisk. Og vi mangler teltet. Jeg tænker, at teltet skal stå bagved, og så rykker vi lige... bålpladsen lidt frem, havenisserne lidt frem. Ja, så kan havenisserne stå herovre. Og pas på vores bed. Ej, se hvor fint. Det er den, vi selv har lavet. Vi kan ikke male den om. Hvad er det her? Det er et sofabord. Vi skal da have et sofabord lige her. Så vender vi den her vej. Og vi har hylden. Skal vi have en hylde heromme bagved? Kan vi ændre farve på den? Det kan vi. Den skal være næsten være hvid, så den passer til resten. Ikke fordi vi har noget at sætte det på. Det er vores barstol. Den kan vi ikke rigtig bruge. Vi sætter den bare herovre. Sådan her. Kan vi ændre farve på den? Nej, det kan den ikke. Okay. Jeg havde troet, vi ville bruge mange flere penge. Men nej, det har vi ikke. Og grunden er stadigvæk 7.000. Vi har et badeværelse. Og vi har stadigvæk en mikrobolig. Det er jeg faktisk rimelig stolt over. Så, jamen... her er vores hus. Ej, hvor er her bare hyggeligt. Vi har efterår nu. Skal vi lige sætte hende til at male lidt. Vi skal jo tjene nogle penge. Det er jo ligesom det udfordring, den går ud på. Så og her. Sådan der. Du maler bare løs. Skal vi lige kigge i kalenderen. Dag 14 er 14, så det bliver faktisk vinter lige om lidt. Så lad os lige åbne de her tre pakker, og så kan vi lige plante nogle med vinterhalløj. Sådan her. Der går lige lidt tid. Og hun er også sulten. Så vi skal også lige... Åh. Den her, den har bare været mesterværk virkelig mange gange. Og det var det ikke den her gang. Vi er igen tilkoblet forsyningsnettet. Jeps, det er vi. Så lad os håbe, vi ikke får alt for dyre regninger. Måske, at vi lige skulle købe noget lys ind til, hvad hedder det, huset. Sådan her. Jeg kunne godt tænke mig den her. Det tænker jeg kunne måske være rart.
Og så tænker jeg også, at det måske ville være rart at have noget lys herude. Kan man bruge dem her? Hov, stop. Nu er jeg lige ved at trykke X, ligesom man gør i Planet Zoo. Men det er jo ikke lige det, man gør her. Hvorfor kommer den ikke op? Ej, det kunne ellers være virkelig hyggeligt med sådan nogle lys der. Der hænger derop, men det kan man simpelthen ikke. God gammeldags bål. Som i dag bliver kaffebord. Ej, hvor hyggeligt. Det er slet ikke det, vi skal. Udendørs lys, de er lige her. Ej, jeg kan slet ikke lige se, hvordan skulle den give lys. Hvordan skal vi dog hænge lys op her? Ej, hvor hyggeligt. Jeg kan bare aldrig finde de der pæle der. Det burde jo næsten være indenunder sådan noget her, ikke? Og det er det ikke. Nej. Hvad hedder den? Hvad hedder de? Den tændte port. Pæl med lyskæde. Pæl. Okay, måske jeg ikke skulle have trykket så hurtigt enter. Pæl med lyskæde. Stærk pæl. Kedelig pæl. Pælefundament. Ja, for det er jo ikke den der. Det kan vi jo godt se. Det kan vi jo alle sammen se. Pæl med lyskæde. Jeg vil gerne have en pæl uden lyskæde. Jeg har fundet det en gang før, da vi kiggede på sådan en hvide stærk pæl. Hvem hører jeg til denne her? Burde der så ikke være de andre pæle her også? Ej, hvor har vi brugt lang tid herinde nu. Men ved I hvad? Det har vi også fortjent. Det er super hyggeligt. Man kunne faktisk godt sætte sig nogen herovre. De er bare lidt høje. Men bare ligesom sådan en baggrund. Måske sådan her til skraldespanden. Kunne man faktisk godt. Men hvorfor er... den her, den må være lavere. Ja. Den passer meget bedre. Så gemmer vi lige skraldespanden lidt. Ej, det er lidt hyggeligt. Pæl. Pæl, pæl, pæl. Ved I hvad? Jeg gider ikke blive ved med at lede. Så lige nu tænker vi os bare til det. Så tager vi den her og sætter herned. Og højt op. Den kan faktisk lige blive flyttet lidt herover. Og lidt længere. Ej, hvor jeg tager den. Okay, vi kan vælge der eller der. Det, ej, ved hvad? Lige pludselig en dag, så falder vi over det, og så, så er den der.
Jeg synes, at her ser super hyggeligt ud. Synes jeg ikke, at ser hyggeligt ud? Ikke uhyggeligt, hyggeligt. Og så behøves man faktisk ikke den der væg der, fordi at, det er da super flot heromme bagved. Hvad har vi her? Hvorfor kan vi ikke se, hvad de er? Nå, det er da også lige meget, altså. Hvad laver du inde i vores hus? Nå. Rest nogle vegetariske hotdogs. Nu tager vi det lige stille og roligt her. Der var nogle Christian. Hvad har vi mere? Er det krokus? Ej, jeg elsker krokus. Og julerose. Hvad, vi tager bare en af hver. En af hver. Sådan der. Det er for koldt til at plante noget. Og man får søren da. Christian 3. Julerosen 14. Krokusen 19. Planter lige en mere. Og dem her lige så snart vi kan. Og så sælger vi resten. Ja, det gør vi. Jeg tror ikke vi får særlig meget ud af at sælge dem over på bordet. Så det er lige det, vi gør. Og så kigger vi lige herover. Fabelagtigt. Og fabelagtigt er virkelig god. Hvad er den her? Det er et mesterværk, men ikke et særligt dyrt værk. Åh, 5.000. Wow. Jeg mangler sådan en. Du har 11.000 ud af 1 million. Ja. Ja, to mesterværker. Jeg tænker, at vi lige går ind og tager et bad. Åh, nej. Den der skydedør er lidt i vejen. Tag et brusebad. Den her, den skal lige i skraldespanden. Det er stadigvæk for koldt. Lad os håbe på, at det bliver lidt varmere. Hvad siger temperaturen? Det er altså frost og solskin. Øv. Megumi. Jeg hørte min chef sige, at jeg godt kunne stå til den forfremmelse. Tror på det? Ja, kan du helt sikkert. Hold da op, der har vi gået rigtig lang tid. Jeg tænkte ikke, at det ville gå så lang tid, fordi jeg tænkte... Hey, jeg bygger bare, men det var faktisk rigtig hyggeligt at bygge, hvor I faktisk var en del af det. At I fik lov til ligesom at være med. Det kan jeg godt lide. Ja. Og vi skal da lige strikke lidt. Vi strikker en puff. En grå og sort puff. Det er sikkert populært. Ja, jamen hold nu op. Sikke en dag, der er gået. Jeg siger tak for denne gang. Jeg håber, vi får solgt en masse. Og jeg tænker lidt, kan jeg vide, om det, man kan sælge tingene for endnu mere på Plopsy? Du må gerne give mit nummer, det er okay. Ja. Hov, ham der, han er gået ud af vores hus igen. Lås døren for alle på nærmere rolle. Ja. Hvad synes I om vores hjem? Kan I lide det? Skriv en kommentar, hvad I synes. Jeg er i hvert fald blevet rigtig glad for, hvordan det her ser ud. Og ja. Du vælger ikke at strikke ude på toilettet, vel? Jo, hun strikker på toilettet. Rolle. Men så kan man selvfølgelig også gøre to ting på én gang, selvom det ser ikke ud til, at du gør den anden ting.
med rolle, altså. Vil du være sød og bare gå på toilettet? Og så sæt dig her og strik på din fine, fine gyngestol. Jeg elsker, at vi har et lille toilethus. Og at vi har det her, hvor hun kan stå og male. Så kan hun stå herinde og så bare se, ej, her er så flot. Og så måske vi lige fjerner taget, så vi faktisk gør det. Åh, vi kan ikke dreje rundt samme sted. Og se, kigger ud over udsigten. Nej, se herhen, hvor er bare flot. Det er det, hun tænker. I mit hoved, så er det det, hun tænker. Nå, vi siger tak for denne gang til Marolle, som nu sidder og strikker lidt og hygger sig. Det er ikke min hoveddør, på en måde er det. Nå, kan I have det godt. Nu smutter jeg altså. Hej hej!